Jeg glæder mig helt sindssygt. 16-årige Carl Sipken har længe set frem til i dag. Man blev glad. Jeg sad og snallede med mine venner og sådan spurgte, hvad de tog med, om de havde fået nogle nye ting eller sådan noget. Han gør klar til at se sine kammerater på Broby Sportsefterskole i morgen efter 3,5 måneder. Jeg har savnet totalt meget fællesskabet. Jeg havde dernede. Alle kendte sådan lidt ligesom min alle. Det er min gode ven, min roomie Lukas. Han er en af de 22.000 elever, som starter på landets efterskoler i morgen. Der ligger vi og sover inde på en samme værelse. Se, der er jo nogen som kærlige sjæle, som har sørget for, at der er plantet blomster, når eleverne kommer. På Ryslinge Højre Efterskole er de klar til at modtage 250 elever og lærere i morgen. Altså, jeg er lettet over, at vi kan komme i gang nu. Det bliver jo lige modsat i dag, hvor det sådan er søndag, stille og roligt. Der bliver det jo med en summen, en livlig pulseren. Det glæder vi os alle sammen rigtig meget til. 160 skoler åbner landet over i morgen. Eleverne skal møde nytestede på skolen. Nyt er, at de skal lade sig teste 2 gange om ugen. Så vil vi, når der skal testes, så vil vi lade eleverne gå ind af en dør. Og så vil de selvfølgelig få et tidspunkt. Region Syddanmark har lavet en aftale med Kærlink, der stiller med personale på efterskolerne til at pode elever og personale. Hvis der nu er en elev, som får symptomer og skal sendes til test, så kommer de herind. Der er det helt fint med. Jeg synes, det er klogt. Det holder nogle muligheder åben, så jeg synes, det er helt fint med. Retningslinjerne er også skærpet med en anbefaling om at ændre afstandskravet fra efteråret fra 1 meter til nu 2 meter. Jeg forstår det ikke. Altså, sådan logikken i den kan jeg ikke helt følge med, at vi bliver testet 2 gange om ugen på skolen, og vi ikke kommer hjem i løbet af de test, vi foretager os. Så jeg kan ikke, og hvis alle er negative, så kan jeg ikke se, hvad forskellen skulle være, 2 meter eller 1 meter. Vi skal jo ikke være politifolk, der går rundt med en stok og siger, her er ikke 2 meter. Men det er jo hele tiden at gøre hinanden opmærksom på det. Eleverne bliver inddelt i primære grupper, der fungerer som en sikker boble, det bliver i. Hvor I kan se, at vi har delt stolen op, så eleverne de sidder i primære grupper. Nogen er klar til at sige, at vi kommer ikke hjem før til sommer. Og rigtig mange er klar til at sige, at nu er vi her i længere tid. Men der er også nogen, der siger, det her, det kan jeg måske kun holde til i 2 døgn. Fordi de er gået glip af mange dage, holder de fleste efterskoler åbent alle dage resten af skoleåret. Vi skal genfinde hinanden igen. For det er jo klart, der sidder sikkert også nogen derhjemme og er betænkelige og har sommerfugle i maven. Nu skal vi i gang igen. Vi er gode til at respektere hinanden, så hvis jeg har brug for en pause, så går jeg altid op på mit værelse. Så det bliver, jeg tror, det bliver hårdt, men jeg glæder mig. I morgen bliver en fantastisk dag. Det bliver en festrig dag.